Den ofte udskældte ældremad i Odense har fået en gastronomisk overhaling. Vi har bedt kok og indehaver af Danmarks bedste brasserie om at teste maden. Med sig til bords har han rådmanden for området. Jamen, årsagen er, at der har været en del blæst omkring byens køkken, og derfor tænkte vi, at vi strammer os lige an og gør det endnu bedre, end vi gør det i forvejen. Så det bliver rigtig godt. Det er altså ikke for sjovt, det her. Først skal brød og pålæg testes. Ja, jeg skal prøve den der hjemmelavede. Jeg skal have den der hjemmelavede torskrogen. Eller hjemmelavede remoulade. Det er i orden. Det er jo altså brødet hjemme, som sagt, brødet hjemmebagt, remouladen er hjemmelavet. Torskrogen er jo torskrogen. Det er jo bare dejligt. Det næringsmæssigt er det godt. Det er en god fiskekonserve. Ja, jeg er helt pjattet med det der hjemmelavede. God frisk, god syre. Prøv at se, hvordan det er. Man kan se, hvordan det er hjemmelavet. Det er rigtig grov og lækker. Ja. Lige præcis. Så er det blevet tid til de varme retter. Det allerførste, jeg hæfter mig ved i hvert fald, det er i hvert fald broccolin. At den stadigvæk er dejlig grøn. Det er selvfølgelig svært at få den helt. Den har været tilberedt i forvejen. Når den så skal videre tilberedes, så er det svært at få den helt. Den er lidt til den bløde side. Kartoflen, den er fast. Den er ikke udkogt. Det er helt frisk timian, det der, kan jeg se. Det smager også helt klart meget mere og meget bedre, når man... Helt frisk timian her til svinekød. Kylling, som er tilberedt, kølet ned og så genopvarmet. Det er jo altid en udfordring. En udfordring, ja, det må man sige. Den bliver ikke tør. Den er bestemt ikke tør, den her. Hmm. Igen, det svære med som det var med broccoli og med blomkålen. Det er altså svært, når det skal tilberedes, pakkes ned, køle og så varmes op igen og holde det... Og hold det sprødt. Den er til den bløde side. Det bliver også spændende. Trods bløde grøntsager vender kokken tommelfingeren op til den nye ældremad. Det hele er sprødt. Salaten er frisk. Der er æg, der er fiskepålæg, der er hjemmelavet, endda hjemmelavet remoulade. To slags hjemmebagt brød på økologisk mel. Og til hovedret var det kartofler fra skiftekær. Altså det er jo det her, det er nogle termer, vi snakker om i kokkeverdenen på gode restauranter. Bør være hjemmelavet, som ikke engang er det på de bedste, mange af de gode restauranter herhjemme. Hjemmelavet remoulade og sådan nogle ting. Altså jeg synes virkelig, det er højt niveau. Jamen det er rigtig godt. Altså vi går jo hver dag efter den bedste service for vores ældre medborgere, vi kan, og sikrer, at de får den bedste mad, vi kan skaffe til dem. Og det er rigtig godt at høre, at kokken også mener, at det lykkes. Det er altid godt at have fagvidenskab i ryggen.